Vejenkredsen, som består af Vejen og Billund Kommune, har i dag ingen folketingsmedlemmer valgt ind på Christiansborg. Uanset hvem du er og hvad du laver, ja uanset om du er bager, sygeplejerske, tømrer, pædagog eller skorstensfejer, så har vi alle brug for et talerør. Vi har brug for en person, som både kan og vil bringe vores budskaber og gode idéer videre til Christiansborg, og dermed påvirke landspolitikken. Vejenkredsen skal igen have en repræsentant valgt til Christiansborg. Men husk på, at hvis vi vil have indflydelse, så kræver det lokal opbakning. Jeg bor og jeg arbejder i vores kreds. Jeg kender til din hverdag og vores virkelighed. Og jeg vil arbejde for, at vi får indflydelse på lovgivningen. Det er dit valg, men betyder det nære noget for dig, så sæt dit kryds ved Annie Mathisen.